Hvordan kommer det her stykke kage fra mund til lokum? Ida, nu når du har spist, skal din mad igennem en rejse. Det kan tage op til 24 timer og dækker en distance på 9 meter igennem kamre og rør. Det starter i munden, hvor maden bliver tykket og blandet med spyt. I munden har vi 3 store par spytkirtler. Spyttet indeholder mest vand, men indeholder også enzymet amylase, der nedbryder stivelse til mindre polysakkarider og maltose. Spyttet er med til at fugtiggøre og smøre din mad, så det bliver lettere for dig at tygge og synke. Maden kommer derefter til svælget, hvor der er et strubelåg, der sikrer, at din mad kommer i spiserøret og ikke i luftrøret. Når din mad nu er havnet i spiserøret, findes der her muskler, der laver peristaltiske bevægelser, som fører maden ned til mavesækken. Disse bevægelser er så effektive, at du kan stå på hovedet og drikke. Din mavesæk starter og slutter med en lukkemuskel, som sørger for, at din mad ikke løber tilbage til spiserøret eller videre til tarmene. Din mavesæk er bygget op af 5 lag. Det yderste lag er bindevæv, som er en del af bughinden. Dette bindevæv sikrer, at mavesækken holdes på plads. Næst yderste lag er et lag af længdegående glat muskulatur. Midterste lag i mavesækken er en ringmuskellag af glat muskulatur. Det fjerde lag består af skråt forløbende muskulatur, og det inderste lag er en slimhinde. Denne slimhinde findes der fordybninger med kirtelceller. Kirtelcellerne danner saft, som blandes med din føde ved kontraktion af muskellagene i mavesækken. Mavesaften består af en masse vand, hvor der er opløst forskellige stoffer, som saltsyre, pepsinogen, mycin og intrisinfaktor. Saltsyre giver en lav pH-værdi på 1-3, der stopper virkningen af spytamylase og dræber bakterierne i maden. Derudover aktiverer det enzymforstadiet pepsinogen. Pepsinogen er et forstadie til enzymet pepsin, der spalter madens proteiner til polypeptider og peptider. Mucin er et stof, der blandes sammen med vand og danner slim. Slimen indeholder hydrogenkarbonat, som er basisk. Slimen danner en tynd hinde på mavesækkens slimhinde og beskytter slimhindens celler mod at blive ætset af saltsyre og fordøjet af pepsinen. Intrinsinfaktor er et nødvendigt stof til absorption og transport af B12-vitamin fra tarmene til blodet. Tømningen af din mavesæk tager ca. 3 timer. Det er igen her peristaltiske bevægelser, der fører maden videre til din 12-fingertarm, som er det første stykke af din tyndtarm. Stoffer som glukose, alkohol og nogle lægemidler bliver absorberet direkte fra mavesækken til blodet. Ja, nu mangler din føde blot at komme igennem tarmene, som er tyndtarmen, tyktarmen og endetarmen. Din tyndtarm er delt op i 3. 12-fingertarmen, jejunum og ileum. 12-fingertarmen, som har navnet efter at være 12 fingre lang, nedbryder maden yderligere ved hjælp af dens eget sekret og af bugspyttet og gallen, således at næringsstofferne kan blive optaget i blod og lymfe. Det bugspyt, der udskilles til 12-fingertarmen, kommer fra bugspytkirtlen, som hviler i 12-fingertarmens krumning og ligger bag mavesækken. Bugspyttet er med til at nedbryde fedtstoffer, proteiner og kulhydrat. Der dannes 1,5 liter sekret i bugspytkirtlen i døgnet. Det galle, som også udskilles til 12-fingertarmen, kommer fra galleblæren, som nedbryder din mads fedtstoffer. Her dannes op til 1 liter galle i døgnet. Når næringsstofferne er absorberet ud til blodet, føres blodet til leveren. Leveren har over 250 funktioner, hvor nogle af de vigtigste er at opbevare og frigive glukose til energi, omsætning af vitaminer og mineraler, samt nedbrydning af giftstoffer og genbrug af grøde blodlemmer. Derefter kommer maden til den egentlige tyndtarm, som har 2 afsnit, jejunum og ileum. I tyndtarmen sker den største nedbrydning og absorption af næringsstofferne. Efter dette kommer din mad nu til tyktarmen. Den funktion er at få væske og ioner ud af din mad. Tyktarm har 3 former for bevægelser: segmentation, peristaltisk og massebevægelser. Den kan trække op til 2 liter væske ud i kroppen i døgnet. Til sidst ender din mad i endetarmen, som er 12 cm lang. Du har en analkanal på 4 cm, der har 2 kraftige muskler, som er indre og ydre lukkemuskler.
Når endetarmen er fyldt, vil du kunne mærke en afføringstrang, og der vil ske muskelsammentrækninger, som presser afføringen videre, mens dine lukkemuskler slapper af for at afgive maden gennem endetarmsåbningen. Ui, det er vist nok blevet tid til at skal på toilettet. Det var godt.